Kære studenter, kære forældre, lærere og ledelse. Ordet elevopdragelse er udskældt og nærmest tabubelagt. Men det står for mig og mange andre som et af de absolut største værdier på Herlufsholm. Hele livet, det handler ikke kun om at være den bedste til alting. Nu gider jeg ikke mere. Nu vil jeg faktisk gerne hjælpe. Jeg kommer fandme også til sammen dig, jeg gør. Jeg håber, at disse traditioner får lov at skabe rammerne om skolen i sin videre færd, og at de ikke langsomt må forfalde for at mangle en forståelse. Herluf Holt, årgang 2018. Længe leve! Herlufsholm for livet præsenteres i samarbejde med Autopartneren.